Ved I, hvem jeg har taget med i dag? Nej. Så, nede i den der kuffert, ikke også? Ja. Så, der ligger der en lille gris. Ja, det er dig. Jeg har taget en gris med. Jeg har taget en gris med, der hedder Gerard. Ja. Så, kunne I tænke jer at hilse på ham? Nej. Kunne I tænke jer at hilse på Gerard? Gerard, han er 6 år gammel. 7. Og han vil gerne hilse på os alle sammen. Skal vi lave en aftale? Jeg tager Gerard op af kufferten, når I får øje på ham, så klapper I. Og jo højere I klapper, jo frækkere bliver han. Ja. Så. Jeg tror, han kommer her. Nej. Så. Jeg tager ham lige op af kufferten. Ja. Det her, hvad siger du igen? Stop for noget. Er det rigtigt? Han har lige visket mig ind i mit øre, han kunne slet ikke høre, I klappede, så prøv lige at klappe en gang til. Klapper de højt nok? Skal de klappe højere? Skal de også lige råbe, hurra! Gerard, nu gør du, som jeg siger. Nu siger du pænt goddag til publikum. Hva? Du skal sige pænt goddag til publikum. Hva? Du skal sige pænt goddag til publikum. Hej, hej. Du skal ikke sige hej, hej. Hvad skal jeg så? Du skal sige pænt goddag til publikum. Hvad for et lokum? Ja. Jeg sagde ikke lokum, jeg sagde publikum. Hvad er forskellen? Hej. Nu gør du, som jeg siger, goddag, mine damer og herrer. Hej, skat. Så. Du skal ikke kigge ned på pigerne, du skulle ellers have kigget op på mig. Du skulle da ikke få køn. Det her, nu gør du, som jeg siger, goddag, mine damer og herrer. Goddag, mine damer. Så. Og herrer. Skal der være med dem? Ej. Sidste chance, goddag, mine damer og herrer. Goddag, mine damer og skiderikker. Må jeg godt lægge ham ned i kufferten igen? Ned i kufferten igen? Ned i kufferten igen? Gerard? Ja? Jeg vil godt lige spørge, går du i skole? Ja. Er du glad for at gå i skole? Nej. Så. Er du ikke glad for at gå i skole? Nej. Sig mig lige en gang, hvorfor er du ikke glad for at gå i skole? Jeg kan det hele i forvejen. Tror jeg på, at Gerard kan det hele i forvejen? Nej. Gerard, der er altså rigtig mange seje børn her. De tror ikke, du kan noget som helst, jeg vil godt spørge. Gerard, kender du alfabetet? Nej, ham kender jeg slet ikke. Gerard. Ja. Alfabetet, det er bogstaverne A, B, C og så videre. Kender du det? Ja. Kunne I tænke at høre Gerard sige alfabetet? Nej. Så. Jeg spurgte ikke dig, jeg spurgte det her fantastiske publikum. Kunne I tænke at høre Gerard sige alfabetet? Ja. Gerard siger alfabetet. Er du klar? Ja. Må vi høre? Ja. Alfabetet. Ja. Kan I ikke lige råbe, han skal komme i gang? Gerard siger alfabetet. Må vi høre? A, B, C. Og hvad kommer så? Resten, de fjons. Gerard, kan du regne? Ja. Er du god til at regne? Ja. Hvis du får 50 øre af mig. Du har ikke en ting. Det er noget, vi leger. Hvis du får 50 øre af mig og 50 øre af hende, der du kalder din skat, hvor mange penge har du så? 2 kroner. Så. 2 kroner? Ja. Gerard, 50 øre plus 50 øre, det giver altså kun 1 krone. Og jeg har 1 krone i forvejen, din tosk. Må jeg godt lægge ham ned i kufferten nu? Ned i kufferten nu? Gerard, nu gider jeg ikke snakke med dig, men nu gør du, som jeg siger. Tak for nu, mine damer og herrer. Jeg er tørstig. Hvad siger du? Jeg er tørstig. Er du tørstig? Ja. Du har lige fået op på rådhuset en sodavand, og hvad sagde du, da du fik den sodavand? Gerard, nu gør du, som jeg siger. Tak for nu, mine damer og herrer. Jeg vil have et kys. Hvad siger du? Jeg vil have et kys. Vil du have et kys? Ja. Vil du have et kys af en af pigerne? Nej. Hvem vil du så have et kys af? Ja, dig. Synes I, jeg skulle give Gerard et lille kys? Jeg kan ikke høre, hvad I siger. Gerard, du får et lille kys af mig, så skal du også være sød. Ja. Er du klar? Ja. Et lille kys? Ja. Ved I hvad, det er altså første gang, jeg har kysset en gris? Det er første gang, jeg får kysset af et svin. Nej! Nu må jeg godt lægge ham ned i kufferten lige. Ham gider I ikke mere, vel? Hvad for noget? Hvad for noget? Alle dem, der gider Gerard igen, rækker den ene hånd op over hovedet. Det er alle børnene på nær, de gamle, voksne. De voksne gider ikke. Så lader vi Gerard ligge ned i kufferten. Så prøv lige at kigge, de voksne rækker slet ikke hånden op over. Nej, så gør vi noget helt andet. Dem, der kunne tænke sig at hilse på Gerard, de skal bare sige ja. Åh, man skal sige ja, Niels. Man skal sige ja, Niels, we love you.
Okay, skal vi kalde på Gert, så tager vi ham op en gang til. Gert! Gert! Jeg kan ikke høre noget heroppe. Jeg kan ikke høre noget! Højere! Okay, okay, han kommer her. Hvis I klapper, så kommer han her. Sådan, hvad siger du, Gert? Hej, hej! Hvad skal vi lave? Synge en sang. Skal vi synge en sang? Du starter. Så. Vi synger en sang, og jeg starter. Er du klar, Gert? Ja. Vi vil gerne have lov til at synge en lille sang. Du starter. Så. Er vi klar til en lille sang? Ja. Godt. Hokus pokus filiokus kan vi alle lide. Når her plyssen er i fokus, bliver her trylleri. Trylle med trylleballon og vis os, hvad du kan. Trylle vi her plyssesonger, kom nu tryllemand. Ja, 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 nu kommer jeg og tryller lille gris. Tryller dig til flæskesteg, nam nam, guf guf for spis. Nej, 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 det må du ikke, for så bliver jeg stegt. Du skal trylle med balloner, for det er så skægt. Så må jeg klappe. Jeg må godt lægge ham ned i kufferten nu, ikke også? Jeg må godt lægge ham ned i kufferten nu, ikke? Det var altså Gert, og I klappede ikke ret højt, synes jeg. Prøv lige at klappe med begge hænder, det var mange gange bedre. Ved I hvad, jeg tror, jeg vil lave et snydetrik. Prøv lige at gnide en gang i øjnene. Og må jeg lige høre, I siger snyd her, plus. Jeg kan ikke høre pigerne, prøv lige igen. Og prøv at se.